God aften alle sammen. Velkommen til vores foredrag til Rejser til Peru. Jeg hedder Josef Acuña Chalco. Jeg kommer fra Cusco, Andes i Peru. Jeg blev født i den hellige del, El Valle Sagrado de los Incas. Og jeg kommer fra en familie, som vi har en tradition for næsten 200 år siden med at arbejde med krystaller og smykker. Vi har 5 forskellige generationer, som vi fortsætter stadig med den slags arbejder, og baserer selvfølgelig i Inka, i min kultur. Siden jeg var lille, jeg blev introduceret mig i forhold til jordforbindelse, fordi i Cusco, hvor jeg kommer fra, det er meget almindeligt i børnehaven, vi lærer vores børn til at elske morjord. Vi lærer dem til at have respekt for vores natur og univers i forhold til vores Inka-kosmovision. Munaiki er en del af dem. Munaiki det er baseret i 3 forskellige lag, hvor den første del det er, at du skal elske dig selv. Den anden det er, at du skal elske din næste. Og den sidste det er, at du skal elske din morjord. For det er derfra vi får alt. Det bliver en meget spændende tur til Peru, fordi at jeg kommer med. Og jeg kender den hellige del rigtig godt. Fordi siden vi er små, vi vandrer i forskellige bjerge. Og det er også en del af vores skolesystem. Og så vi lærer at kende vores natur og vores kultur på en anden måde. Du skal tænke på, at i Peru, vi har forskellige slags peruvianer. Folk fra Lima, det er ikke det samme som folk fra Cusco. Mentalitet, det er fuldstændig anderledes. Folk fra Lima, det er mere europæerne, vil jeg sige. Men folk fra Cusco, det brænder mig mere på kultur, på natur. Og derfor vi er meget forskellige. Folk fra Cusco er også mere dygtige med at arbejde med hænderne og etablere en jordforbindelse. Det er det, store forskel. Folk fra Lima, det har travlt, og det er ligesom Europa på en anden måde. Også mentalt. Men vi er meget gasfri i Cusco, og vi elsker at arbejde med natur. Vi rejser den 9. september. Og faktisk, det er også et tidspunkt i Peru, i Andesbjerg, hvor vi har så meget flot natur. Det regner ikke så meget, så kan vi sige Mælkevej. Men jeg vil gerne fortsætte, jeg kan se nogle videoer her med vores, den måde vi arbejder på i Andesbjerg, og den her dans, det er faktisk en, vi kan også til at opleve den slags dans, det er en, vi bruger en ceremoni, i hvert fald når vi kommer til Peru, den første dag, vi kommer til at møde nogle indianer, som er Quechua-indianer, som de snakker ikke spansk. Og de kommer til at lave nogle specielle ritual til os. Og jeg kommer også med til at lave nogle specielle welcome-ceremoni, når vi kommer til Cusco. Cusco er en kopi af Mælkevej. Alle de planeter, der befinder sig i Mælkevej, har en forbindelse med forskellige byer. Du kan godt sige også, vi har nogle dyr, som repræsenterer også nogle planeter. Vi har for eksempel her en lama, og I kan tydeligt se her en lama. Vi har også en frøj her. Vi kan også tydeligt se en frøj her. Og en slang, som er også en del af Inka-triologi. Inka-triologi, det er baseret i 3 forskellige dyr. Det er kondorer, det er univers, det er puma, det er morjord. Og det er slang, det er indre verden, hvor alle mineraler stammer fra. Og alle de byer, vi har Pisa, Calca, her vi kommer til at bo i Calca, Yucay, Urubamba, Ollanta og Machu Picchu, det er ligesom en kopi af Mælkevej. Og det er mega spændende at se alle de der små byer i Inka, når vi rejser. Og jeg valgte til at bo i Calca, at vi kommer til at bo i Calca, fordi
For det første, det er billigt end Cusco. For det andet, fra Calca, du har en halv time eller 45 minutter til alle Inca by. I Cusco, det er dyrt, det er koldt, og det er 3.600 meter høj. Calca, det er 2.800. Machu Picchu ligger på 2.600, for eksempel. Men alle de der Inca byer, det har også en matematisk placering med nøjagtighed. For eksempel her i Pisa, vi har 3 byer her, vi kan ikke sige her, fordi vi kommer til at sige, når vi kommer dernede. Her vi har en trekant, hvor der er 3 byer, der har det samme høj og det samme afstand. Hvordan det har gjort det, det er lidt mystisk faktisk, men det er mega spændende. Yes, så kan vi kende i Moray. Vi kan også til Abrio Moray. Det er i vores tur. Takket være til det her laboratorium, vi har faktisk udviklet mange kartofler, majs, quinoa i Peru. Peru har mere end 4.000 forskellige slags kartofler. 4.200 forskellige slags kartofler. Og vi har omkring 800 forskellige native kartofler, som er på vej til at være registreret. Peru har også 1.200 forskellige slags majs. Når du kommer derned, nogle gange du får en majs, der er så stor. Og det er ikke ligesom de majs, der kommer fra USA eller Mexico, det er så små i vores. Det er nogle store majs. Alt det er organiske, og det, især i Cusco, det er organiske og økologiske. Quinoa, vi har 5 forskellige quinoa. Jeg mangler en der, det er den sortfarve. Quinoa, hvor man kender ikke quinoa. Det er en proteinbom. Hvis du spiser quinoa, du har ikke brug for oksekød eller kylling eller den slags. Og derfor astronauter i NASA, de bruger quinoa fra Peru til at lave mad til astronauter, når de rejser. Moray er en laboratorium. Hver eneste lag har forskellige temperaturer. Takket være til det her laboratorium, vi har al det her produktion. Og farver fra de majs og de farver fra kartofler, det kommer fra mineraler. Og det er mega spændende faktisk at se, hvordan det konverterer de der elementer fra mor og jord til noget, vi kan spise. Du skal tænke på de planter, det er ligesom en strømforsyning. Når du har en computer med en strømforsyning, du har 230 volt på stikkontakt. Men hvis du giver 230 volt direkte til din computer, så det eksploderer. Derfor det har en strømforsyning, så kan det regulere fra 230 til 12 volt. Det er det samme, det gør planterne. Det samme, det gør kartofler. Det er det samme, det gør majs. Det transformerer de elementer. Så kan vi spise. Det er vores strømforsyning. Det er Moray, men vi går videre til noget andet. Når vi kommer til Cusco, selvfølgelig den første aften, vi kommer omkring klokken 9-10 om aftenen til Calca, og vi skal bare gå på vores hotelværelse. Den efter, den nummer 2, vi kommer og henter jer, og vi skal spise vores buffet morgenmad. Og det er meget lækker faktisk, og det er en stor variation af forskellige typer brød, majs, og I kommer til at nyde i hvert fald. Efter det, så tager vi en tur til Sacsayhuaman. Det her det er Cusco. Selve Cusco by, det er en puma. Hvor Sacsayhuaman, det er den her lille puma. Den her lille puma. Og kan du se det der, det zigzag, ikke også? Det er lyd. Du skal tænke på, Inca har altid bygget deres byer i forhold til elementer og univers. Det blev ikke bare placeret hvor som helst. Som jeg har lige sagt, det er en kopi af Mælkevej. Og heldigvis Calca, det er et sted, hvor man kan nyde Mælkevej tydeligt om aftenen. Og vi kommer til at sige også Mælkevej om aftenen, fordi vi kommer til at være til nogle spændende områder, hvor
Normalt turister kommer ikke med. Og derfor jeg er med i den her tur. Jeg vil gøre den her tur meget ekstraordinært. Du kan sige Sacsayhuaman, men omkring Sacsayhuaman, der er mange andre byer, små byer, Grelko, Tambomachai, og det har meget spændende bygninger, meget spændende skikke fra dengang. Vi har også Mons tempel lige længere nede fra Sacsayhuaman. Vi kommer også der. Jeg har ikke registreret her, fordi det vil tage 3 timer, den her foredrag. Men Sacsayhuaman, det er en mega spændende sted, hvor vi har nogle sten, der vejer over 20 tons. 25 tons. Hvordan har det flyttet? Hvordan har vi bygget? Det her, det var en palads faktisk. Og omkring der, vi har også nogle tempel, decideret i vandmolekyler. Og frø betyder meget i min kultur, fordi frø repræsenterer molekyler. Fordi det giver også mening, ikke også? Og derfor, når vi kommer for eksempel til Pisac, jeg skal tænke på, Inkerne også har bygget deres kultur i 4 dimensioner. Og når jeg siger 4 dimensioner, vi snakker om tid, ikke også? Vi kommer til at sige mange og flere eksempler om fænomener i Andesbjerg. Jeg har en 3-dimensional video her, hvor I kan se, at Sacsayhuaman, det blev bygget på en anderledes måde end andre, engang Maya-indianer, der har udviklet deres by på den her måde. Alt det der, det hedder cochas. Cochas, det er vand, det er ikke molekyler. Det var nogle tempel, der er decideret i vand. Vi har også nogle tempel her, som er dedikeret til kosmos. ¿Sí? Santuario del agua. Santuario, det betyder tempel og agua. Og så kan I se, hvordan det var dengang, ikke også? Men Sacsayhuaman, som er også en del en puma. Det var den her del af puma. Ja, prøv at se. Den her tempel var i forbindelse til Mælkevej. Så kan man være efter Cusco by på den anden side. Og den her del, det er Cusco. Her. Jeg viser jer. Og vi kommer til at gå der. Jeg kender mange rigtig spændende genvej, hvor vi kan se den høje udvikling af arkitektur i Inkerne. Og fra Sacsayhuaman, det står også der, Zona X. Sacsayhuaman, det er en epicentrum til hele Inka-riget, hvor vi har mange tunneller. Her kommer I turister. Hvis en turister kommer der, det er fordi det har været 3-4 gange i Peru. Første gang en turister kommer til Peru, det kommer aldrig her. Men I kommer med. Vi har nogle tunneller herfra til Soltempel. Vi har nogle tunneller fra Cusco til Quito. Quito, det er Ecuadors hovedstad. Vi har nogle tunneller herfra, som går til Argentina. Tierra de Fuego. Men der er mange forskere faktisk, der gik ind i den der tunneller, og det kom aldrig tilbage. Derfor det er forbudt. Men vi kommer til at gå igennem her, inden vi går i Sacsayhuaman, til at forstå, hvordan inkerne det har udviklet Sacsayhuaman og Cusco og Puma. Du kan godt se her, det er lige nu, det er centrum og Cusco, det her. Og Soltempel ligger her i hælen. Kan du se en Puma her? Den der Puma. Hovedet, det kan man... Men jeg kommer til at vise jer senere. Præcis hvordan det er. Ja. Men omkring her, der er også mange små byer, hvor Inka har udviklet en meget flot arkitektur i forhold til vand. Vi har altid haft respekt for elementer. For os, elementer var meget vigtige. Og det er det stadigvæk. Har I nogle spørgsmål? Det kommer.
Yes, så går vi videre. Så har vi her Sol Tempel. En af de fineste arkitekturer i Inka-rig. En af de fedeste tempel i Inka-rig. Faktisk det hedder ikke, det kalder den for Sol Tempel. Men det rigtige navn det er Kori Kancha. Kori betyder guld. Og Kancha betyder tempel. Den 24. juni vi holder en kæmpe solfest i Peru, i Cusco. Hvor Soltempel er den bitte del af den fest. Alle jer her, I får en link den 24. juni, så kan I følge den der fest. Det er så smuk. Og jeg tror, det kommer også nogen på med engelske underskrift på YouTube i live. Vi skal nå sende den link til jer. Det er en meget flot fest, og det er en hel dag faktisk. Over 9 timers fest. Og selvfølgelig, den der repræsenterer inkerne, det snakker kun på quechua-sprog. Og det skal også være quechua-folk. Det kan være mere end 50.000 kunstnere eller skuespillere, og det laver en kæmpe stor fest. Men Sol Tempel, faktisk, det har reddet Spanien dengang det kom til Peru. Jeg vil bare fortælle en kort historie om Spanien. Spanien blev domineret i næsten 900 år med muslimerne. Fra 711 til slutningen af 1400, det blev fuldstændig invaderet af muslimerne. Og Frankrig og England, det var bange, især Frankrig var bange til at få de der invasion af muslimer til Frankrig. Så Frankrig og England, det var nødt til at lave den der inkvisition. Og hjulpet Spanien. Da Spanien blev fri af muslimerne, så Spanien havde en kæmpe gæld til England og til Frankrig. Og takket være til det her tempel, det har betalt. Men hvordan? Sol Tempel var en meget fantastisk sted for Inka-rig. Det var vores hellige sted. Alle planterne, majs, quinoa, var i naturstørrelse i guld. Alle lammer, alpaca, vicuña, vi havde i Inka-rig, eller i Sol Tempel, var også i almindelig naturstørrelse i guld. Det var i guld. Spanioler var så dumme, at de smeltede det. Det var en stor fejl. Vores bygninger, som er meget fint, var dækket med guld. Og så indvendigt, det var guld i denne størrelse. Så kan du forestille dig her, guld det hele. Hele Sol Tempel var guld i guld. I Sol Tempel vi kontrollerer vores tid. Vores kalender det er 512 år. Og derfor vi var meget dygtige i astronomi. For os, sol var ikke vores Gud, som mange forfædre fortæller, i Inka var så dumt, at de tror, at Gud, solen var vores. Nej, solen var vores Messias. Det er ligesom for kristendom Jesus var. Fordi Inka vidste godt, at vores solsystem var så små, og var omkring en stor galakse. Inka vidste godt, at vores galakse var vores Guds øjne. Og nu har vi en bevis, at vi har mere end 25.000 galakser. Takket være til den sidste teleskop, vi har sendt for 2 år siden, James Webb. Men alt det der guld, det har taget fra Sol Tempel, det blev smeltet. Det blev sendt til Europa. Og spanioler betalte sin gæld. Og så fik Spanien i mange 100 år luksusliv. Så det begyndte ligesom at bruge penge, og det glemte at have industri. Men til gengæld, alle de naboland fra Spanien, som Italia, Frankrig, Tyskland, det var afhængigt af spanske guld. Så det begyndte at udvikle at industrialisere sig og sælge til Spanien. Konsekvenser nu, Spanien har ikke god industri, og det er fattigt i Europa. Men til gengæld, så har vi Tyskland,
England og de andre lande rige, fordi det har industrialiseret sig. Og det er Coricancha. Og vi kommer til at lave energiarbejder her. Vi kommer til at bruge en hel dag i Cusco, hvor vi kommer til at se alle de der små veje, der går fra Coricancha til Sacsayhuaman. Og det er mega spændende, og det er fantastisk, og jeg elsker det. Ja, det er så smukt. Når vi skal på et eller andet tidspunkt, vi skal lige lave en ordentlig køreplan, men det her, du kan kun komme til Machu Picchu med toget. Og det er den type tog, vi kommer til at tage. Og vi skal nå hjælpe jer til at bestille i god tid vores billetter. Det er kun 50 timer, det er kun 50 km fra Urubamba til Machu Picchu, men toget kører kun 16 km i timen. Derfor det tager lang tid, men det er så hyggeligt. Ikke også, Ken? Ja. Ken har været med mig sidste år i Peru, og han ved hvad jeg snakker om. Men på vej det er mere stille og roligt, men når vi er på vej ude fra Machu Picchu, det er hyggeligt, for det kommer musik, det kommer dans. Og jeg anbefaler jer i spare nogle penge til at købe alpaka-tøj der, fordi det er unik. De alpaka-tøj, der sælges på tøjet, det findes ikke andre steder, kun der. Og det er designet til at sælges kun i tøjet. Turen tager 2,5 timer, og det er meget, meget hyggeligt. Og du kan se alt. Har I nogle spørgsmål? Men jeg vil bare sige, at bestille billetter til tøjet, vi skal nok hjælpe jer. Og vi skal have alle sammen det samme billet. Så kan vi tage det samme coupé. Og det er meget hyggeligt. Kan I se lidt jungle-agtigt også? Fordi det er på vej ned. Så jeg har lige sagt, at Cusco ligger på 3.600 meter høj. Machu Picchu ligger på 2600. Hvordan er temperaturen der? Det er lækkert. Er den lækker? Det er lækkert, for det er årstid. Ja, det er super lækkert. Og så jeg tænker på, at vi skal koordinere rigtig godt, så vi kan bare bruge en rigtig landdag i Machu Picchu, så nogen kan få wellness, fordi aguas calientes, det står aguas calientes, det betyder vand. Det er hvis du går i aguas calientes 2 kilometer, eller 1 kilometer længere op, så det er nogle små, ligesom en swimmingpool, med forskellige temperaturer. Det kommer fra vulkanen. Ja. Så kan I bare slappe af efter en landdag i Machu Picchu, når vi kan gå i det. Så kan I bare wellness der. Ja. Og det er super lækkert. Så kan I få forskellige slags ret der. Vi kan få nogle drinks eller sådan noget. Eller forskellige slags juice. Jeg vil bare sige, Inca har altid haft lækker frugt fra den del Cusco. Fordi det er på vej til jungle. Machu Picchu, det er en fantastisk sted, men jeg vil bare sige, at det er ikke det eneste. Der er mange, der drømmer med Machu Picchu. I aften, jeg kommer til at vise jer mange steder, som er pæne i Machu Picchu. Fordi alle drømmer med Machu Picchu. Men hvad med Huachicosco, Pitusiray, Quillarumillo? Det er ikke en del af den der kommercielle Inca-tur, som alle promotionerer. Vi kommer til at være til nogle steder, som er endnu mere flotte end Machu Picchu, men det er ikke en del af de der kommercielle ture. I Machu Picchu, hvis vi kommer om morgenen selvfølgelig, tidlig om morgenen også. Det er altid dækket, der skyer her i Machu Picchu, men klokken 11-12, det bliver åbent. Jeg var engang i Machu Picchu, hvor det begyndte at regne, og jeg så 7 regnbue for en gang. Wow. Machu Picchu er meget smuk. Men det er også, alle kender den her lille Machu Picchu, men de kender ikke, hvad det foregår nedenunder. Og vi kommer til at gå der. Fordi det er i Moms tempel der. Hvor lang tid er man oppe på Machu Picchu? Det blev efter pandemi, det blev kortere og kortere, fordi at, vi tager en bus til Machu Picchu, vi skal ikke gå. Vi tager en bus, og så kommer vi ind, men du kan bruge 2-3 timer der.
Ikke også? Men vi skal lige prøve at sige, at vi kan bruge 5 timer i hvert fald. Og jeg vil gerne gå til nogle steder, som heldigvis, jeg har en fordel. Jeg snakker ketchup. Og det giver mig en kæmpe fordel, når jeg er dernede. Ikke også, Ken? Ja. For eksempel, når vi skal gå og shoppe, ikke også? I får halv pris. Men vi skal nå, det fortæller jeg lige senere. Men Machu Picchu er en fantastisk sted, men jeg vil bare sige, efter jeg er selv fra Cusco også. Vi har Pisac, vi har Huaycosco, Pituciray, Quillarrubillo, som er også smuk på sin egen måde. Her det er meget kommercielt, fordi alle turister vil gerne til Machu Picchu. Men når I kommer til andre steder, ikke også, så det bliver en anderledes oplevelse for jer. I forhold til natur, i forhold til spiritualisme, i forhold til jordforbindelse og elektromagnetisme. Især elektromagnetisme. Og det er det, jeg går meget ind, fordi vi kommer til at være mange steder, hvor der er høj elektromagnetisme. Og vi kommer til at arbejde der. Med energiarbejder. Har I nogle spørgsmål? Bliver det tid til at komme op på den der wine picture også? Ja, men så skal vi bestille, det heldigvis nu, vi holder foredrag, wine picture, det er kun nogle bestemt antal gæster kan komme en dag. Vi kan sagtens arrangere det, men det er lidt farligt at gå. Ja, det er lidt farligt at gå. Så skal vi bruge en hel dag i Machu Picchu, og så skal vi sove der. Men det er smukt, men det er farligt. Jeg vil ikke... Hvad er farligt? Altså for eksempel, når du går, det er nogle vej der, så skal du gå sådan. Det er jo på billedet derovre til højre. Ja. Machu Picchu, det er ligesom... Machu Picchu, det er ligesom en ansigt. Sådan. Ikke også? Og Huayna Picchu, det er næser. Må jeg få min telefon, jeg kan vise jer. Det er faktisk... Det er Copenhagen. Og det er den lille spids derovre. Ja, det er Machu Picchu, og det bliver mega spændende, og jeg skal nok sørge for at gå til det rigtige sted, hvor vi kan lave rigtig god energiarbejde. Vi skal ikke bare finde et sted, hvor vi kan bare sige nej. Det skal være specielt. Machu Picchu har nogle steder, som der er høj elektromagnetisme. Det er også meget her. Og det er også omkring Machu Picchu, ude fra byen. Der er mange spændende steder. Men må jeg lige spørge, altså op på selve Machu Picchu, er det der til at finde et sted, hvor man kan sidde og lave energiarbejde, uden der kommer 10.000? Nej, det kan man, derfor jeg valgte andre steder, fordi i Machu Picchu, vi kan få nogle steder, men vi skal gå langt. Men det kan man på bare tid. Vi skal være til i Machu Picchu i hvert fald. Men gør det noget, at der er mennesker? Ja. Undskyld, hvad? Gør det noget, at der er mennesker? Nå, nej, det gør det måske ikke. Nogle gange forstyrrer lidt, men jeg kan godt føle, men jeg kender nogle steder i Machu Picchu, hvor vi kan gå og sidde og lave meget fine energiarbejder. Men selvfølgelig, du skal tænke på, at der er mange tusind turister, det er det mest kommercielle sted. Ja, det er det. Ja. Men derfor jeg valgte andre steder, hvor vi kommer lige nu. Vi kommer til, så går vi videre. Så energien, er det noget, der kommer ned fra jorden? Er det fra krystallerne, eller er det fra ske? Begge dele. Det skal, ja. Begge dele. Begge dele. Ja, begge dele. Pisac. Jeg synes, Pisac er pænere end Machu Picchu. Pisac, altså min oldefar ejer det i en stor lille Pisac. Derfor, når jeg kommer til Pisac, det folk der, wow, Josef! Ikke også kendt? Ja. Alle kender min familie. Og så plus at for eksempel Pisac har en speciel marked. Når jeg går i starten med den, så får jeg alle sammen 50% rabat. Jeg mener det. Så derfor det er en fordel, jeg er med. Ja. Pisac er en del af vores vigtige produktion, landbrugsproduktion i Cusco, Inca-rig. Pisac har også en meget speciel infrastruktur i bygninger. Pisac har sin egen solcenter,
Det er ikke fordi det er en solcenter, men det har deres egen solure, hvor det kontrollerer tid, igen tid, 4 dimensioner. Den her bjerg, det er en frø, og vi kommer til at stå foran den frø, eller Apollingli, det står på den anden side. I kan have en idé, hvordan det er, når man går i Andesbjerg. Men den der vej, den er lukket, det er ikke mere. Ja, vi skal gå den anden vej, fordi det var en turister, som faldt ned, og derfor det var no go anymore. Så den her video, det er måske 10 år gammel eller sådan noget. De kan lave flotte bygninger dernede, men trapper det ikke. Ja. Pisa har den Inka-trilogi. I Pisa, du kan se Puma, Condor og Slang på samme tidspunkt. Den der kombination af Inka-trilogi. Vi skal bruge en hel dag i Pisa. Vi skal tidligt i Pisa, for så kan vi nå. Sidste gang vi nåede kun 30%, og den her gang vi skal nå 100%. Pisa har 3 forskellige. Pisa det er også en på at sige, alle de her der til vores landbrugsproduktion, alle de der terrasser, ikke også? Det var til majs, quinoa, kartofler, ikke? Og hvis vi er heldige, så ligesom vi var heldige sidste år, vi kan få besøg af nogle kondorer og hilse på os. Vi håber på. Vi fik 2 i hvert fald sidste år, men det var hurtigt. Pisa har i min yngste sted, og her vi kommer til at arbejde med, vi kommer til at lave meget flot energiarbejde. Ulemper med Pisa, det regner tit ligesom i Danmark. Så vi skal have nogle ponchos, altså, vi skal have nogle ponchos, altså, vi kan også købe der, det er billigt. Det koster 8 kroner, 10 kroner, så får du din poncho. Og ja, det er Pisa. Det er en meget smuk Intihuatana, det er en af mine favorit, vil jeg sige. Og når vi er færdige med at gå i Intihuatana, så kommer vi ned i Pisa, og så kan vi shoppe der og spise, og så tager vi hjem igen. Ja. Og det er at køre til Pisa fra Calca, det tager 25 minutter. Derfor vi er i Calca, det er tæt på det hele. Og så hvis det var Cusco for eksempel, så var det 45 minutter. Ikke også? Og det er der, vi kommer til at gå? Ja, vi kommer til at gå her. Men det, vi har vores egen bus. Det kører også op i toppen, så går vi bare der. Så det, i gamle dage, hvis du skulle gå ned, altså, det var forfærdeligt. Nu er det bare meget nemt, ikke også? Jeg synes det lyder lidt fedt med at gå. Ja, men vi kommer til at gå meget der. Ikke også, jeg kender? Det er meget flot. Og så på den anden side i bjerget, du kan se en kondor i stor, altså kondor. Hele bjerget er en kondor. Ligesom på den anden side, du kan se i hele bjerget, det er en frø. Det er det, vi snakker om Inka. De der fænomener. Bjerg for os, for eksempel i Cusco, vi har meget synkretisme. Ved du, hvad betyder synkretisme? Synkretisme, det er en fusion af Inka, natur og religion med kristendom. Da spanioler kan, vi må ikke tro på vores religion. Vi skal tro på Jomfru Marie, for eksempel. Ikke? Men Jomfru Marie i Cusco er meget tyk. Fordi Jomfru Marie kroppen, det er sådan. Det er bjerg, mor jord. Og så bare ansigt, med Jomfru Marie. Så der i sådan tempel, vi kommer til at sige meget synkretisme. Hvordan Inka det skyld deres egen religion til at vise kristendom. Ja. Ja. Det er mega spændende faktisk. Ja. Her kommer ikke turister. Her synes jeg er meget pænere end Machu Picchu. Det er Pitusiray, det er Huachicosco, i midten ligger Calca, der hvor vi kommer til at bo. Huachicosco for mig betyder det hele. Huachicosco betyder lille Cusco. Da Inca Viracocha blev gammel og flyttede til Huachicosco, Huachicosco blev bygget på en speciel måde, som var en kopi af Cusco, men i mindre størrelse. Huachicosco er en terrasse, det er en terrasse, en altan. Forestil dig, at du har en altan
Forestil dig, at du er på en altan, hvor du kan se Silkeborg, Ryge, Leben, Aarhus og så forskellige byer. Sådan er Huitzilopochtli. Du kan se fra Huitzilopochtli sådan 5 forskellige byer. Og det er en vigtig del af Inkariget. Og det er meget smukt. Jeg elsker Huitzilopochtli. Hver gang jeg tager til Peru, jeg går selv med min familie og laver energiarbejde der. Om aftenen, vi skal lave en fuldmåneceremoni i Huitzilopochtli. Vi kommer til at vente på måneopgang. Men i Huitzilopochtli, vi må ikke tage vores bus. Vi er nødt til at tage små taxer. Fordi vejen der ikke er beregnet til busser. Derfor vi kommer til at tage måske 5-6 forskellige taxer der, de små. Og de kommer til at vente på os, indtil vi er færdige. Det er bare også Viracochas yndligste sted, Huitzilopochtli, og det er meget smukt. Fra Huitzilopochtli, du kan gå til Cusco. Og du kommer op på en niveau, at det hele er flade, men du er på næsten 4.000 meter høj. Ikke også? Men det tager 8 timer at gå, men vi skal ikke gå. Det skal vi ikke. Men vi bliver bare i Huitzilopochtli. Og det er meget smukt. Det er meget flot terrasser, det er meget smukt. Flot natur, masser af kolibrier. Prøv at se, hvor smukt det er. Jeg elsker Huitzilopochtli. Jeg vil bare sige, almindelige turister kommer ikke til Huitzilopochtli, selvom det har været 3-4 gange i Peru. Det er ikke en del af den kommercielle del. Det her, det er meget specielt. Og bagefter vi tager til Pituxira. Min far, han var dommer, og han blev sendt som dommer til Calca. Min mor var juridisk rådgiver. Og fordi han blev sendt til Calca for at være dommer, jeg blev født der med en fejl. Jeg elsker den fejl. Fordi jeg blev født i Inkarigs helligdels hovedstad. Faktisk, det er her, hvor det starter alle Inka-kosmovision. Det er her, hvor det stammer al Inka-kultur. Det er vores nøgle her. Al de filosofi, religion og energiarbejder fra Inkari, i hele Inkari, det stammer fra Pituxira. Pituxira er det eneste bjerg i hele Inkari, hvor du kan vise. Prøv at sige, det er en puma og en indianer, en inka, en juster her. Det er i 4 dimensioner. Prøv at sige, hvordan det udvikler sig, og det bliver en puma, og det bliver en inka. Lige så stille. Vi har nogle specielle mytos i forhold til vores religion der. Derfor jeg har valgt at Pituxira, at vi skal arbejde der. Vi skal se, hvordan det er energi der. Mælkevej, det kommer til at vise sig. Altså, vi kommer til at se Mælkevej på en meget dybt måde, fordi vi er mere end 4.000 meter høj. Vi skal have nogle øvelser, inden vi tager til Peru, fordi at jeres lunger skal komme i gang. Og det gjorde vi 3 måneder før. Jeg skal nok vise jer, hvordan. Den her fænomen, det sker kun 1 gang om året. Og igen, det er 4 dimension tid. Det er kun tid, det viser dig. Du kan se kun på 10 minutter. Så skal du vente 1 år mere. Hvorfor Pituxira er vigtig? Fordi fra Pituxira, du kan se Soltempel i Cusco. Du kan se Huitzilopochtli, du kan se Pisa, du kan se det hele. Det er en endnu mere højere terrasse, så du kan se hele Inkari for en gang. Derfor det er specielt. Da jeg var lille, jeg var 7 år gammel. Dengang det var ikke mobiltelefon, det var ikke nogen droner. Jeg så nogle UFO der. Og derfor siden jeg var 7 år gammel, jeg vidste godt, min familie og hele min by bevæger godt, vi er ikke alene. Pituxira er en kosmosstation.
Og vi har nogle steder i Cusco, flere som dem i Cusco. Selvfølgelig der er nogle turister, der begyndte at gå til Pituxira. Men det er kun den, der er i gang med at læse arkeologi. Det er den, der er mere interesseret at sige den mystiske del af Inkari. Almindelige turister, det kan man. Japaner, det kan man ikke. Så det Er der nogle steder, der er vigtigere end andre rent energimæssigt? det er vigtigt. Energimæssigt, det her. Det kan jeg godt med. Sidste år for eksempel, vi fik ikke mulighed til at gå der, fordi det er ikke mig, der bestemmer, hvor vi skal. Ikke også? Nu bestemmer jeg, hvor vi skal, fordi jeg vælger, hvorfor vi skal der. Jeg vælger, hvorfor vi skal, fordi når du kommer der, dine øjne begynder at råbe sig selv, fordi det er så kraftigt. Elektromagnetisme. Vi kommer til at arbejde med... Det er faktisk, der er en dans, der hedder Las Guayatas. Det stammer derfra. Kan I huske den første video, der I kom? Det var jo nogle indianer, der danser. Det stammer derfra. Det er en meget flot historie om Pituxira, men vi har ikke tid til at fortælle alt det sammen, fordi det er så spændende. Men når vi kommer derned, faktisk Pituxira og Sawasira, det er to inka-indianer, som bliver sten i bjergen. Og Unuurku, det er en by, som ligger lige under den der bjerg, som er en by, som er decideret til at de ligesom arbejder med vand, også molekylerne. Og vi har nogle wakas der, waka det hele sted, hvor vi kommer til at lave vores ceremoni der, hvor det er det eneste sted i Inkari og Titicaca, hvor vi har en kombination af puma og slank. Begge dele for en gang. Den der mutation af puma og slank. Du kan kun se i Pituxira, og du kan kun se i Tiahuanaco, Bolivia Titicaca. Tiahuanaco, jeg anbefaler jer invitat til Peru. Vi skal lige have, det jeg starter med Galina der, invitat til Peru, alle der kommer med. Vi skal have en fælles frokost, hvor vi skal møde hinanden, vi skal lære at kende hinanden, og vi skal snakke lidt om det her. Så I får en vigtig input, inden vi rejser dernede. Har I nogle spørgsmål? Hvor mange regner du med, hvad er maks antal, og hvad er minimum antal for? Altså max 20. Max 20, ja, okay. max 20, ikke mere. Ja. Max 20. Men så må vi se, hvordan det er. Men jeg vil ikke have mere, for at være ærlig. Ja. Kommer du til at sige noget om det der energiarbejde på et tidspunkt? Ja, vi kommer. Godt. Ja. Et kvarter. Kvarter, ja. Det er Pituxira. Cocha. Igen, vand, det er vigtigt del til den lille Inkari. Og selvfølgelig elementer har altid været vigtigt for os. Og vi arbejder meget med elementer. Jeg vil bare sige, vi arbejder også med kokablade. Kokablade var vores hellige planter. Og vi har også en stor historie i forhold til kokablade. Dengang Inka blev fuldstændigt, hvad kan man sige, koloniseret. Inka har sagt, den der kommer til at tage først heroin fra os, det er det her planter. Og det gør det nu, kokain for eksempel. Ikke også? Men er der ikke også noget med sådan en te? Man kan lave sådan en te, som synes jeg vi har mange lækker te. Når vi kommer... Jeg snakker om... Altså coca-te for eksempel, men det er kun det. Nej. Munya. Ayahuasca. Nå, ayahuasca det er noget andet. Ja. Nej, vi skal ikke arbejde med ayahuasca. Det får vi ikke lov til at bruge. Nej, vi skal ikke have ayahuasca på vores tur. I må selv, altså, den der har jeg lyst til at prøve ayahuasca, jeg kan arrangere, men det er ikke min ansvar. Nej, okay, fint. Ja. Men det kan lade sig gøre. Ja, det kan lade sig gøre. Mm. Ja. Og ayahuasca i Pituxira, det vil være... Men kræver det ikke også, at man er 2 uger forberedt på? Jeg vil bare fortælle, at vi har problemer med ayahuasca i Peru, fordi ayahuasca, du skal ikke spise kød i 14 dage, du skal ikke have sukker, du skal ikke have kaffe, du skal ikke have nikotin. Der er mange ting, du skal undgå. Du skal være clean. Eller sex. Ja, altså, inden du starter. Men ayahuasca gør, at din sjæl og din krop er sådan, ikke også?
Ayahuasca, det afskiller de to. Men det er meget vigtigt, at du har en rigtig guide, når du kommer tilbage til din krop. Så skal du gå tilbage sådan. Ikke også? Ikke sådan. Når det går sådan, så ender man i psykiatriafdelingen. Og der er mange, der gør det faktisk. Og der er mange, der gør det på grund af misbrug. Så det er meget vigtigt, det er, hvis du skal på ayahuasca, du skal være clean. Du skal forberede dig. Mentalt og fysisk. Men du kender nogen? Jeg kender nogen. Jeg kender nogen. Ja. Det kan vi sagt snakke om. Jeg vil, for eksempel, jeg har bestemt mig, jeg vil tage ayahuasca, men jeg vil gerne på San Pedro, som er en version af ayahuasca med mere light. Hvad hedder det, siger du? San Pedro de Cactus. Ja. Det har jeg tænkt på den her gang i Peru. Når vi er færdige selvfølgelig. Og den, der har lyst til, så... Det er ikke plan på turen. Ja. Det er ikke planlagt i turen. Ja. Yes, vi går videre. Vi mangler en. Ja, Ñaupa Iglesia. Det er en hellig sted tæt på Ollanta. Ñaupa Iglesia blev fuldstændig detoneret med spanioler, fordi det var vores hellige sted. Ñaupa Iglesia er en af de steder, hvor der er høj elektromagnetisme. Og derfor, vi skal tidligere om morgenen til at få solopgang der. Fordi solopgang, det er anderledes i Ñaupa Iglesia. Jeg har gjort det mange gange, hvor hver gang det er anderledes. Og lige der, energiarbejder, det er det, vi skal arbejde. Fordi du har en forbindelse til kosmos, en forbindelse til mor og jord. Og det er meget kraftigt, fordi du kan mærke din krop. Jeg ved ikke, hvordan var din oplevelse der, Kent? Jamen, det var først, da I holdt ceremonien, der var oppe på den anden side, at jeg mærkede, at der var en kraftig energi. Ja. Det er virkelig kraftigt. Det er lidt hårdt at gå op, men I får hjælp fra nogle af mine venner. De skal nok hjælpe jer til at komme op. Men det er ikke for svært. Men det er lidt svært. Men det kan en lille smule, men alligevel, det skal nok gå. Det er ikke farligt, men... De skal også bare bag. Ja, meget vigtigt. Lille røgsæk, ikke så mange ting. Fordi vi har en bus, I kan bare ligge det hele der. Men når vi går, ikke så meget stor røgsæk. For eksempel til Machu Picchu, hvis du har en stor røgsæk, du kan ikke komme ind. Men for problemer, så skal du gå og levere din røgsæk og betale for det, ikke også? Ja. Det er meget vigtigt, lille røgsæk, fordi vi har en bus. De regnjakke, eller ekstra jakke, eller tøj, eller whatever. Hvad betyder Ñaupa Iglesia? Ñaupa Iglesia, det er vores hellige kirke. Hvad betyder det? Kan du oversætte det? Det er en hellig kirke. Du kan godt se her, det er Inka-triologi, det er Chacana her, ikke også? Det er kondorer, puma, slang, omkring. Det her, det var meget vigtigt for Inkerne. Det er en hellig sted, hvor vi har lavet mange ceremonier og ritualer. Og det har ikke slagtet børn der, det skal ikke tænke på det, det har ikke gjort det. Men vi kommer til at sige nogle steder, hvor Inka har også lavet ligesom Maya-indianer, de har lavet nogle offer, de ude og det der. Vi kommer til at sige også. Og hvad ser du, der har destrueret det? Var det i Spanien? I Spanioler, ja. Det var alle de der plads, altså katoliske plads. Okay. Det var i mål vores tempel. Og der, for eksempel, Sacsayhuaman var 4 gange så stor end det er nu. Det blev fuldstændig bombarderet og bygget katedral i Cusco. En katedral var ikke bare en kirke, det var en 12-skats kontor. Fordi vi skulle levere guld der. Og det kunne godt sige, at en var ikke nok. Peru har givet til Spanien så meget guld, at vi kan bygge en motorvej fra Cusco til Madrid i syd. Så meget syd, det har taget fra os. Så de havde mere sølv end Peru lige nu, det er verdens største producent af guld og sølv og kobber. Kineser, det er afhængige af os. Altså Kina uden Peru, det er Kina. Ja, men det er en anden emne der. Men jeg har en masterkrystal her, så jeg ligger her.
Og det skal I sige, hvordan det er, når vi kommer til at arbejde med energiarbejder. Hvorfor kristaller? Fordi Inka brugte rigtig meget kristaller. For eksempel i Sacsayhuama, for 20 år siden, det blev fundet masser af kvarts i forskellige steder i Sacsayhuama. Vi har også mange kvarts i forskellige bygninger på grund af silicium. Jeg kommer til at give jer nogle eksempler på, hvorfor krystal har power. Vi kommer til at sige det. Men jeg beglæser det meget, meget lækkert sted, og så plus i forhold til de energiarbejdere, og det er meget kraftigt, fordi elektromagnetisme det er meget højt. Meget højt. Derfor jeg skal fjerne jeres skov, eller sådan noget, til at gå der, fordi så kan I mærke det. Ja, og vi kommer til at lave solopgang der. Så er meget, meget flot, og jeg har haft altid meget flot oplevelse, og hver gang det er anderledes. Hver gang det er anderledes. Det er også dengang vi tog til Njørby Glacier, klokken var 12. Jeg synes det var forkert, men vi skal køre i hvert fald fra vores hotel til Njørby Glacier klokken 7. Fordi solopgang det er omkring klokken 8:30. Fordi det er en lille, der er forskellige bjerge omkring. Det er mange bjerge omkring i hvert fald. Så har vi Ollantaytambo. Ollantaytambo Sol Tempel. Det er meget, det er lidt svært at fortælle jer. Det er bedre, hvis jeg er dernede. Det er så smukt. Hver eneste sten, det er mere end 20 toms, 25 toms. Og det blev transporteret fra den anden bjerg hertil. Og jeg der var i militærsted. Igen, det har nogle steder, alle de her, det var vores køleskab. De med. Kartofler, majs. I Ollanta, du kan sige, at hvad kan man sige, hvordan inkerne de har organiseret sig til at bevare vores produkter. Også militærmæssigt. Her vi skal gå rigtig mange trapper i hvert fald. Og det er super lækkert. Super lækkert. Her vi kommer til at arbejde med resonanse. Og ligesom i Machu Picchu også vi kommer til at arbejde med resonanse. Jeg skal nok vise jer, også i Njørby Glacier vi kommer til at arbejde med resonanse. Hver eneste person, der kommer til at arbejde med resonanse. En ting jeg har glemt at sige det. Når vi kommer til Cusco første gang, alle får en tæppe, og alle skal vælge en krystal, som skal have med til deres tur. Og den skal I også have med til, når I kommer hjem. I beholder bare. Det er en del af programmet. Alle får en tæppe og en masterkrystal. Og den masterkrystal, det er til at I kommer til at arbejde med jeres egen energi, og det er også meget vigtigt for mig, I får dem. I kommer selv til at vælge dem. I må selv vælge, hvad for en den kommer. Men I kommer til at tage med hjem de to ting. Tæppe, fordi der er mange steder, hvor vi skal gå og sige det. Der er mange steder, så har I deres egen tæppe. Det også? Og det fylder ikke så meget. Hvor lang tid har vi? 5 minutter. Okay. Ja, en sidste så. Så holder vi pause. Moray. Har du været i Peru måske? Ja, jeg har været der. Har du været i Moray? Nej, jeg har heller ikke været i Ollantaytambo, det er år i år. Ja. Får du chancen, ja. Nu har du chance. Ja, det er det. Ja. Moray, siden jeg var lille, det har altid også været min yngste sted. Moray er så smuk. Og det er også en del det er også en del Inka-rig, som er mere flad. Altså, når vi kommer til Moray og Anta, det er mere flade. Fordi vi er næsten i toppen i bjerget. Når vi kommer til Calca, det er her. Kan I følge den? Så er sådan, ikke også? Og så Cusco her.
Det samme, næsten gusko. Og det er mega spændende, fordi så kan du sige her ligesom flade, ligesom Danmark. Ja, men du kan sige, at det regner, og det lyder der længere nede. Det er så fedt, det er flot. Og så plus, når du går ind i den der laboratorium, jeg tror, det er forbudt nu, men jeg ved ikke, hvordan det er. Det er mange år siden, jeg har været. Men det er alligevel, der er så smuk natur der. Det er meget flot. Det her, det er faktisk vores landbrugslaboratorium. Hver eneste lag har forskellige temperaturer, og alle de der kartofler, majs og quinoa, vi har, det stammer derfra. Har I nogle spørgsmål? Når du snakker om elektromagnetisme eller elektromagnetisme, mener du så energi i bred forstand? Energi, ja. Altså frekvens. Ja, frekvenser. Ja. Vi har mange steder, hvor du kan gå og mærke med det samme. Det kan man lige efter det her, jeg kommer til at snakke om det. De steder, jeg valgte til at være og lave energiarbejde, det er i nogle steder, hvor vi har meget høj elektromagnetisme. Og jeg ved, fordi det har jeg set, siden jeg var lille, hvordan min familie har arbejdet der. Ja. Og så selvfølgelig, jeg vil bare sige, at de steder, vi kommer til at besøge, vi skal have stor respekt. Inden vi tager, det er meget vigtigt. Jeg vil bare fortælle, hvorfor majs er vigtigt for inkerne. For eksempel, når vi laver vores solfest, det første inka, det kommer med, det er en majs. Hvis du kigger på en majsinfrastruktur, det er det samme på vores bygninger. Har du aldrig tænkt på, at Sacsayhuaman er en majs? Det er så majs. Alt det der, den måde, det har moduleret det der sten, og det har bygget, det er baseret i majs. Og derfor, når det kommer jordskal, altså, det kan ikke gå i stykker, fordi det er ligesom majs. Ikke også? Det er mega spændende i hvert fald. Nu skal vi holde en lille pause. Inden vi går videre, viser jeg, hvorfor er det vigtigt, at vi skal arbejde med krystal i Peru. Krystal har nogle metafysiske kræfter, og de elementer, som krystal har, det har vi også i kroppen. Jeg har lige snakket med min veninde, at vores hjerne har en elektrisk kemisk system direkte til hjertet. 75% af vores krop, det er vand. 75% af vores planet, det er vand. Molekyler. Jeg ved ikke hvorfor, men vi har det samme som jord. Vi er også en mindre, vi er på en eller anden måde en mikrounivers. Vores hjerte, det er ligesom vores solsystem. Men hvorfor præcis krystal? Fordi krystaller kan, takket være til det her krystaller, vi har udviklet vores civilisation i de sidste 100 år. Jeg er IT-specialist, jeg skrev i sygehuset. Jeg har haft elektronik i 20 år i Danmark, inden jeg tog min uddannelse ind på IT. Jeg konfigurerer forskellige slags maskiner. MS-scanning, ultralydmaskiner. For eksempel MS-scanning, magnetiske resonancer. Magnetisk stammer fra magnetisme. Og resonancer stammer fra krystaller. Men hvordan? En krystal normalt udvikler elektricitet. Det hedder piezoelektrisk effekt. I slutningen af 1800, det var 2 år i Paris, det har konstateret, at krystaller udvikler elektricitet. Og Marie Curie Institut, så det begyndte ligesom at studere mere krystaller. Og det brugte faktisk radioaktivitet til at behandle kræftpatienter i 1900. Hun døde faktisk på grund af radioaktivitet. Og siden begyndte ligesom at selektionere mineral i forskellige niveauer med radioaktivt niveau eller frekvens. Ikke? Men takket være til de her, vi har pacemaker, MS-scanner, ultralydmaskiner, ure, derfor det hedder kvartsure, radar, det stammer herfra. Men hvordan? Prøv at se.
Hvis vi kommer her. Vi skal lave norsk job, altså. Hvor er det her? Det har power. Det har power. Har I siger alle sammen, ikke også? Kan du sige? Ja. Ja. Josef. Og de der power, vi bruger, de microchips, transistors. Pacemaker. Den første radioapparat, der blev lavet af bjergkrystal, militær i USA. Mobiltelefon. Og mange kulturer, mange gamle kulturer, det vidste godt de elementer, hvordan det fungerer sammen. Og derfor vi bruger det healing. Fordi det er silicium, der gør det her. Og silicium, vi har i vores hår, negle, hud. Men det her, det var en godt eksempel med bjergkrystal. Hvis vi snakker med forskellige mineraler, så er der altså andre elementer, andre kemiske sammensætninger, vi snakker om. Giver mening? Ja. Hvorfor det handler om power, frekvens og energi. Jeg kan helt vildt godt lide, at du fortalte engang, hvordan de tager de her store krystaller, og de brugte dem som, ikke en tusindpæl, men som en connection, communication satellite. Ja. Men det, jeg synes, der var vildt fascinerende, det var, at du sagde, at de var skåret ind i 16. Ja. Normalt en krystal har 6 facetter. 6 facetter. En almindelig krystal. Hvis vi er heldige i Pitusirer, vi kan finde krystal. Det er krystal. Jeg fandt ikke Pitusirer krystal. Jeg fandt chalkopyrit. Det er pyrit i Pitusirer. I må gerne tage med hjem. Bare en stykke også. Ja. Men det var en forsker fra IBM, det har ligesom poleret 32 eller 16 facetter af en krystal. Og så jeg viser dig her. Ja. Prøv at se. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er normalt. Det er naturligt. Men hvis vi ja, det er 6, ikke også? Men hvis vi læser 16, den der radiofrekvens, det har, du kan ikke se. Den der radiofrekvens, det har, det er mere power i. Igen, binatalsystem. Hvis det er 32, højere frekvens. Ikke også? Derfor, når vi sender en teleskop til James Webb, det blev lanceret. James Webb ligger 1,5 millioner kilometer fra vores jord. Men det sender billeder til os. Det er faktisk det mineral, det snakker sammen. Det er mineral. Det eneste, det er forskel, det er, at vi er så kloge, at vi ligger nogle algoritmer. For eksempel, det James Webb teleskop, det er kæmpe store med guldplade. Og det er guld fra Peru. For det peruvianske guld er det det bedste til elektronik. Hvorfor guld? Fordi guld kan håndtere infrarød. Og vores kosmos er fuld af infrarød. Det er derfor. For eksempel en mikrofon uden kvarts, ingen mikrofon. Højtaler, tuner der stemmer, guitar, alle de der stammer fra mineralet. Du kan ikke tænde din bil uden kvarts. Når du gør, det er en kvarts. Også det samme med lighter. Når du tænder en lighter, det er en lille bitte kvarts, der sidder der, og det er en hammer, der slår sådan, puff, og så gas og plus elektricitet. Vi er faktisk afhængige af silicium. Og så det er det samme med laser, det stammer fra safirus og rubin, og for eksempel endoskopi, teleskopi, mikroskop som er krystallografi, det stammer fra fluorid. Men det der, vi skal starte en anden dag, nu skal vi koncentrere os. Jeg kommer til at holde her i foredrag om krystal og den metafysiske kræfter. Normalt, når jeg snakker på helsemæssigt, det er kun 45 minutter, og det er ikke nok. Det skal være 2 timer. Så hvis I har lyst til at høre en anden dag, så er I altid velkommen til at høre. Men jeg skal lige snakke med, hvornår vi kan arrangere det.
Så vi går videre. Det må dig. Guillermo. Guillermo det er også et meget spændende sted i Cusco, hvor turister, hvis der kommer 1 million turister, det kommer kun 0,5 eller 1% her. Ja. Var der nogle turister dengang, vi var? Nada. Men Guillermo, det er også en kosmosstation. Der er mange, der mener, det er en forbindelse. Alle de sten, der findes i Guillermo, det er ikke almindeligt. Det ligner noget, der kommer fra andet sted. Den her gang, vi var kun her i Guillermo, men hvis vi går 300 meter længere op, så kan vi sige, hvorfor Guillermo har en station. Guillermo har mange hængesteder. Vi kan ikke sige Guillermo det hele kendt. Men den her gang, jeg skal nok søge på, at vi kommer til at sige Guillermo det hele i Guillermo. Det ligger på 4.000 meter højt. Det er højt, og det er koldt at være der. Jeg skal have et rigtig god jakke derfor. Men som jeg har lige sagt det, vi har vores bus. Der, de kan bare placere der deres jakke, eller fordi det er kun her, vi kommer til at være høj, det er 4.000 meter højt. Og sige, hvordan har de poleret det her? Det er meget fint poleret. Det er en præcision, 100% præcision. Altså, det er ingen maskine lige nu, det er ikke engang lasermaskine kan lave det der. Derfor at i Cusco, vi tror, vi er ikke alene. Fordi det her, det er ikke almindeligt. Nå, helt, altså der kan du ikke se der, den er jo helt sort. Det er sort. De her sten, det er sort. Det er nogle små sten, du kan ikke lufte dem. Det er ligesom... Kan du sige, hvor lille den er? Hvor ja. Jo, prøv at se, hvor lille det er. Så. Du må gerne videre til det er ja. Det er ligesom, det er magnetisme, som søger hele tiden de der sten, du kan ikke lufte dem. Det er så tungt. Og det er så lille. Her vi kommer til at arbejde med energiarbejder. Hvordan? Vi arbejder med pagos. Og pagos det er en ritual, hvor vi har stor respekt for vores jord. Og vi ligger alle vores tanker, traumer, det hele der. Og bliver sendt til kosmos, når vi arbejder med. Ja, vi arbejder på den måde, men jeg skal nok du forklare mig bagefter, fordi vi skal lige videre. Jeg vil gerne fortælle mere om det her, hvordan det kommer til at være vores tur. Det er Guillermo, og det er en lang tur, men det er smuk. Det er meget smuk. Og som jeg har lige sagt det, det er kun få turister, der kommer der. Selvom der er mange, der har været i Peru 5-6 gange, det har det været der. Det er ikke en del af den der kommercielle tur. Det her, det er noget andet. Har du hørt om det her? Jeg mener, vi var der. Har du været der? Ja, det tror jeg nok. Okay. Eller også så den anden, der hedder månetemplet deroppe bagved Sacsayhuaman. Ja, det er noget andet Sacsayhuaman. Ja. Men det ligner lidt om Sacsayhuaman. Nogle sten. Ja. Og vi skal have strøm. Har I nogle spørgsmål? Det er noget, ja. Det er Guillermo, men det er den første del af Guillermo. Det findes også andre steder fra Guillermo, hvor det er meget spændende og uforståeligt. Ja. Yes, det var det, jeg ville bare fortælle jer, hvor vi skal hen i Peru. Selvfølgelig, det kommer også mange flere steder. Og jeg valgte den vigtigste del af vores tur. Det kommer Grenco, det kommer mange steder på vej til de forskellige byer.
Og Galina kommer med os, og hun kommer til at hjælpe mig med energiarbejder. Og den måde, jeg arbejder med energiarbejder, det er baseret i Inkari, hvor vi etablerer forbindelse til mor og jord for det første. Vi kommer til at bruge elementer, plus kokablade. Vi kommer til at lære nogle pagos. Vi kommer til at lære, hvordan det er med at arbejde med pagos. Pagos. Hvad er det? Det er ligesom en slags betaling, det hedder. Ligesom, du lever en ligesom offer. Ligesom specielt, hvor du bruger naturprodukter som majs og junio, og det er lokalt, og kokablade, blomster. Hvad hedder det, pagos? Det hedder pago. Ligesom, hvis du oversætter på dansk, pago, det betyder betaling. Men det er ikke en betaling sådan. Det er noget spirituelt. Offring, ja. Og så vi kommer til at arbejde med kosmos. Vi kommer til at ligge på nogle steder, hvor vi kan bare mærke energi mellem vores krop og univers. Vi kommer også til at være nogle steder, hvor vi kommer til at mærke elektromagnetisme fra jorden. Hvordan det absorberer. Og det er kraftigt. Det er kraftigt. Alle sammen kommer til at i hvert fald aflyde 5 minutter. Og hvor var det hen? Ja, det er meget vigtigt for dig. Fordi så kommer du til at fjerne alle de der med høj. Ja. Fordi du kommer til at sige på en anden måde. På en kraftig måde. For det er ligesom, når du kigger fra den der vindue i Huchikosko. Når du kigger bare sådan, ikke også? Du kan godt mærke, at jorden absorberer dig. Det er så kraftigt. Og alle sammen kommer til at have den oplevelse i hvert fald. I Huchikosko. Men nu jeg vil gerne give plads til Galina, som kommer til at være også en del af vores tur, som kommer til at hjælpe mig med energiarbejder og alt. Værsgo, Galina. Hej alle sammen. Nu kommer jeg i den anden halvdel. Og jeg skal også være med på turen. Jeg kommer oprindeligt fra Rusland, men jeg har også været i Peru. Og på min livsvej, jeg kommer fra en familie, som har ikke været religiøs, har ikke været spirituel. Så det emne har vi slet ikke diskuteret. Så jeg blev opvokset i familier, hvor det emne har været lukket. Men jeg har altid mærket en interesse, så jeg har udforsket på en hånd, hvad er det, man tror på. For eksempel i Rusland, der er man kristen for det meste, i den europæiske del af Rusland. Men man praktiserer shamanisme i den asiatiske del af Rusland. Og det vil man godt, så hele kulturen er præget af forskellige retninger. Så man praktiserer også buddhisme, der hvor man praktiserer shamanisme i den asiatiske del af Rusland. Så der er forskellige retninger. Og jeg har prøvet at finde min egen, fordi jeg kunne mærke, at nogle af det har resoneret med mig, nogle af det har slet ikke resoneret med mig. Hvor jeg kunne mærke, at der er nogle rammer, der er nogle regler, som kommer et andet sted fra, end det jeg kan mærke er rigtigt. Så jeg har søgt min vej. Og i de sidste 20 år har jeg arbejdet på energi, har lavet energiarbejde på forskellige planer. Først har jeg startet med mit eget energi, igennem yoga, igennem tai chi og qigong. Så jeg praktiserer energiarbejde med mig selv. Og i de sidste 13 år, har jeg arbejdet med klienter, med andre mennesker, hvor fokus har været healing, hvor fokus har været for det meste mit kald, mit budskab. Det er vores kontakt til vores guddommelige natur, som vi alle har, som vi alle er. Og i det sidste stykke tid er der jo flere og flere, som virkelig kan mærke det kald. Så mit opgave på rejsen er at hjælpe alle deltagere med deres
indre rejse, personlige indre rejse på den her tur. Fordi der er en grund til, hvorfor man blev kaldt på turen. Det er ikke bare for sjov. Det er ikke bare fordi det er spændende at se. Men fordi vi kommer til at besøge meget spændende steder med højfrekvente energier. For eksempel, da Josef har vist Ollantaytambo, jeg har en fantastisk oplevelse derfra, hvor når man står et sted, hvor alle de kæmpe monolitsten, og kigger ned på en dal, så kan jeg mærke, at alle de sten, de holder faktisk et felt. Så alle, som kommer igennem den her dal, de kommer til at rejse deres frekvens. Så der er et felt af energi, der bliver holdt i et område, hvor alle turister kommer igennem, hvis de skal derop. Og det er et felt, der har været der i al den tid, hvor lang tid nu de sten har eksisteret der. Så de holder frekvensen for vækning af bevidsthed i virkeligheden. Så min opgave er at hjælpe folk i forhold til at finde ud af, hvem de er i forhold til det her dybere sted i dem. Og også i forhold til, hvordan kan vi vække vores bevidsthed? Hvad er vække bevidsthed? Hvordan kan vi komme ud af vores rammer? Den måde, hvordan vi ser os selv, hvordan vi tror om os selv, hvad vi tænker om os selv i virkeligheden. Og hvordan kan vi flytte fokus og faktisk ændre vores opfattelsesmåde, så vi kan mærke, at jeg har en ubegrænset natur i mig. Og det er ikke bare ord, at vores fysik, den er ikke begrænset, den er ikke limiteret af det, vi tror, det er. Det er meget mere. Så min opgave er at også hjælpe folk at vække bevidsthed, at mærke, både blive alignet med den guddommelige natur, de er, men også åbne bevidsthed. For mig det er meget energetisk arbejde, meget teknisk. For mig det er meget teknisk. Jeg sanser rigtig meget energi. For mig bevidsthedsfelt kan også sanses. Mærkes i forskellige dybder. Nu kender vi godt bevidsthed, underbevidsthed, højere bevidsthed. Det er forskellige dybder. Det er forskellige dybder, hvor vi, som vi snakker, når vi snakker om vores blokeringer, så noget, som ligger i underbevidsthed. Når vi snakker om vores programmer, ubevidste programmer, som ligger også i underbevidsthed. Den ene måde at arbejde med det på, at kigge tilbage, og det har vi nok alle sammen været igennem, når vi arbejder med os selv. Vi kigger tilbage, vi ruller op, indtil vi når til et punkt, hvor vi kan mærke, det der sted, jeg ruller op i, den er uendelig. Fordi vores opfattelse er, at der er noget galt med mig. Så jeg skal hele det her, og det her, og det her. Hvad kan jeg ellers hele? Så er det mit slægt, så er det tidligere liv, så er det alt muligt andet. Men prøv lige at tænke, hvordan kan en tidligere liv, eller et andet menneskes tidligere liv, påvirke dig i dag? Det er vores måde at se det på. Så hvor er vores egen kraft og vores egen power? Hvordan kan det være, at vi tror i dag, i den her form, at noget, vi har måske oplevet i et tidligere liv, stadig hænger på? Hvor er vores styrke i det? Så jeg ser en bevægelse i dag i forhold til indre arbejde og energiarbejde med os selv og bevidsthedsarbejde, hvor vi, mange i hvert fald, kan godt mærke, noget er der nok at grave i alt det der. Fordi jeg har også haft oplevelser, hvor jeg kunne mærke på et tidspunkt tidligere liv, alle de tidligere liv, jeg har set. Jeg kunne mærke lige pludselig, det er ikke sikkert, det er mine tidligere liv. De mærkes som mine, fordi jeg resonerer i det. Jeg kan genkende mig i det. Så i virkeligheden, så længe vi har brug for at spejle os i noget, for at hele noget indeni, så skal vi nok finde noget at spejle os i.
Så vi skal nok finde nogle oplevelser, dramatiske oplevelser, som vi kan spejle i dag, så vi kan få healet noget. Og så mit fokus i de sidste år har været på at ændre fokus og fokusere på styrke. Fordi hver eneste af os har en kerne, som er hel. Vores kerne, vores guddommelige kerne, det er det, der er vores kerne. Det er ikke det, hvordan vi ser det, måske i den her krop. Men vores indre guddommelige kerne, den er hel. Hver eneste af os har alle muligheder. Hver eneste af os allerede har alle styrker til at gå igennem den vej, vi gerne vil gå igennem. Spørgsmålet er, om vi kan huske, om vi kan vække den styrke, som man tror, man ikke har, men den er der. Den er ikke et eller andet sted hos vores nogen, som kan hjælpe os med det. Det prøver vi indtil vi kan mærke, okay, den styrke burde findes i mig. Så mit budskab i dag er, at vi har den styrke. Og hvad så, når man ligesom kommer dertil og tænker, okay, jeg burde have de styrke. Hvad gør jeg så med, for eksempel, de her magiske steder på jorden? Andre mennesker, andres erfaringer. Vi har stadig brug for en spejl. Fordi i det spejl, det kan vi netop vække vores styrke. Så det handler om at ikke se det uden for sig selv, men i virkeligheden bruge det til at spejle det ind. Og finde den samme styrke i os selv. Så når vi skal på rejsen, hvor Josef kommer til at guide os til fantastiske, mega powerful, kraftfulde steder i Peru, som det nu findes. Vi kommer til at arbejde energetisk på hver sted. Og vi kommer også til at arbejde med de energier, mærke sanser, mærke budskaber, som det ligger for hver af deltagere på rejsen. Og min opgave kommer til at være at støtte jeres indre rejse på den her tur, for at også finde jeres styrke, jeres power. Så det handler om de energier, vi nåede der, de oplevelser, vi nåede der. Hvordan kan de hjælpe os til at mærke til vores styrke, så vi vækker det, så vi kommer hjem opdateret, hvor vi finder de her styrker i os. Så det er en fusion, hvor Josef guider os til at mærke energier i forskellige steder. De steder, der er i Peru, energistærke steder, de har hver sted har sin egen energi, hver sted har sit eget budskab. Men via de steder, via de budskaber, kommer vi til at også mærke vores egen power, vores egen styrke. Og det er vigtigt. At det er ikke bare noget, hvor man ligesom kommer derhen, bliver opladet, kommer hjem og mister det. Budskabet er at mærke det i sig selv, så vi har det, så vi tager det med hjem. Fordi det er en del af os. Og så starter jeg igen, eller jeg kommer tilbage til starten, da jeg sagde fra starten. Hver eneste tager på det her rejser, eller på andre rejser, fordi man bliver kaldt. Så det mærkes en tiltrækning, fordi der er der noget for mig. Og så inviterer jeg jer til at mærke det på den måde, at når I kommer til de steder, om det er Peru med os, eller andre steder, at I kan mærke, at de energier, som er der, de resonerer i noget, som I har inde. I har det. Så det handler om at vække det. Og det bliver så min opgave, til at hjælpe jer på den tur med det. Og jeg kommer også til at lave energiarbejder forskellige. Jeg ved faktisk slet ikke, hvad det kommer, fordi jeg er en kanal.
Og jeg kommunikerer med det, som er på stedet. Og det, som er også, fordi den gruppe, som kommer, hver eneste, som kommer, I kommer med jeres egen indre proces. Så det, som jeg kommer til at formidle, kommer til at være afhængig af, hvor vi er hen, hvornår og hvem er med. Så derfor vil jeg ikke nøjen. Jeg er en kanal. Når jeg er der, så kommer det. Og så vil jeg gerne invitere jer til en lille oplevelse, så I også kan møde mig i forhold til energiarbejde. Så jeg kommer til at guide jer og også arbejde energetisk. I det handler det om, og det er også det handler om på vores rejse, er at møde sig selv. Og at møde den dig, den guddommelige dig, som du er. Den guddommelige gnist, som du har. Så du må gerne mærke ind i dig selv. Det er op til dig, om du har øjnene åbne eller lukket. Men mærk ind i dig selv, og formålet er at møde den dig. Den dig, som ved alt. Du har en indre visdom. Den dig, som er den guddommelige natur. Som er den guddommelige frekvens. Og bevidsthed. Så vi går ind og aligner os med den energifrekvens, som dit højere bevidsthed repræsenterer. Den kan aflæses i vibration, i energi, men den kan også mærkes som lys. Du har din egen helt speciel signatur af din bevidsthed, højere bevidsthed, som kan mærkes aflæses som energi, vibration, lys. Og vi går dybere ind i os selv for at aligne indefra, aligne os med det. Dit eget lys. Og vi fremmer den. Vi lader den komme frem, indefra. Det er dit høje vibration. Det er dit lys vibration. Og på den ene side, så går du dybere ind i dig selv, og på den anden side, så kan det mærkes med lyset, kan det også mærkes lettere. Man har også grounding, så du er både grounded, men energien kan mærkes, frekvensen kan mærkes lettere, og du møder dit eget lys. Lys, energifrekvens. I din egen signatur, som afspejler dit højere bevidsthed. Det er den du er. Og det er en form for alignment, hvor vi kommer mere i samklang, og vi lader vores celler komme mere i samklang med det lys, med den bevidsthed du er. Og det er inde i dig. Og vi lader det lys åbnes igennem celler. Den energi, den vibration, vi tuner mere og mere ind på det lys, på den energi, på den vibration. Og lader kroppen, celler, bliver mere og mere alignet, kommer i samklang med det lys. Det er ligesom at forankre lyset, dit eget lys, forankre den i dine celler.
forankre den i dine celler. Og vi bliver her lidt nu. Og mærk sans, om du kan fornemme en dybere kontakt med dig selv. En dybere kontakt med dit lys. Og en bestemt vibration af din energi og bevidsthed. Højere bevidsthed kan udtrykkes også i energifrekvens og lys. Vi integrerer den kontakt. Og imens vi integrerer den kontakt, må du gerne begynde at vende tilbage. Imens vi integrerer den kontakt. Jeg holder stadig felt for at kontakten integreres. Hvorfor imens du kommer tilbage? Fordi når vi går i den her proces, så går vi ind i nogle andre bevidsthedslag, i kontakt med andre bevidsthedslag. Når vi kommer tilbage, imens vi integrerer, så er det ligesom, vi husker den oplevelse igennem alle forskellige lag i bevidstheden. Også den bevidsthed som bevidsthedstilstand, som vi har til vores hverdag. Så vi har oplevelsen med os. Og det her er en lille smagsprøve på den måde, hvordan jeg arbejder med energi. Jeg skaber et energetisk felt og guidning. For mig det er et bevidsthedsarbejde, fordi jeg kan mærke sanser forskellige bevidsthedslag. Jeg kan hjælpe undervejs, mens jeg guider, så guider jeg også ind i dybere bevidsthedslag. Det er der, hvor vi skaber transformationer. Det kan også mærkes, at man kommer i dybere tilstand, hvor man er ved at falde i søvn. Hvorfor det? Fordi man kommer i dybere tilstand, hvor man også i theta og delta bølger, hjernebølger. Det er også der, hvor vi sover. Når vi sover, så vi er der. Så kroppen den genkender og siger, du skal sove. Det skal jo så ikke. Men kroppen genkender det som søvntilstand. Men det er der, hvor vi skaber transformation. Så når vi kommer på rejsen, og vi kommer til de forskellige steder, så kommer jeg også til at støtte jer til at gå i dybere tilstand for at møde også, hvorfor I er der, hvad er I, hvorfor er I her, hvad møder jeg her, alle de her forskellige steder, og de er forskellige. Det kommer også til at være en rejse, som hænger sammen, de forskellige steder, den oplevelse I får en hele oplevelse, når vi ligesom kigger på hele rejsen. Jeres indre rejse kommer også til at have en hel oplevelse. Selvom jeg oplever forskellige ting, så hænger det sammen. Og det er så min opgave til at støtte jer på den vej. Og deres indre rejse på tur. Det lyder måske en lille smule pessimistisk, men den her rejse, altså vil man ikke kunne lave den hvor som helst, altså i forhold til den personlige del, og i forhold til det at komme ind til sig selv. Ja. På den anden side, ja, man kan godt lave det hvor som helst, også derhjemme. Men når man mærker en indre kald, så er det fordi, der er noget helt specielt, du kan møde der. Yeah. Fordi energisammensætning er på en bestemt måde lige præcis for dig. Jeg har været 20 forskellige steder på jorden med energiarbejde, som jeg blev kaldt til. Og det er altid et bestemt tidspunkt. Hvornår skal jeg være hvorhen på jorden? For eksempel, jeg har også lavet et energiarbejde på Bali, hvor jeg vidste i 3 år, at jeg kommer til Bali. Og jeg vidste godt, hvis man kigger på kort, så er det her på kortet. Og så skulle min søster på rejse til Bali, hvor jeg spurgte hende bagefter, hvad ligger det der? Så siger hun, ingenting. Og så tænker jeg, jeg skal derover.
Så på et tidspunkt, så kom jeg så til Bali. Og vores chauffør, den var forsinket i flere timer, så vi kom flere timer for sent til det sted, hvor vi skulle hen. I forhold til, hvad vi har planlagt. Og da vi kom der, så kan vi se, fordi der er 2 søer, og så foregik det en shamanistisk ceremoni, som varede i 3 dage, med lokale shamaner. Det var et eller andet stort, et eller andet, hvor de har lavet i 3 dage noget shamanistisk der. Så vi kom præcis til afslutningen, hvor alt kulminerer. Deres 3 dages arbejde kulminerer. Så vi ankommer lige der, hvor jeg skulle være. Lige til den her afslutning, fantastisk afslutning, hvor jeg samtidig vidste, at lige nu i Danmark er der faktisk samlet shamaner fra forskellige lande, hvor jeg også tænkte, hvorfor skulle jeg lige til Bali lige på det tidspunkt, men det kaldte. Så mens jeg stod på Bali og var med til den fantastiske afslutning, der var jeg connected med shamaner fra Danmark, som har lavet også nogle ceremonier, og shamaner i Rusland. Så det var helt fantastisk. Og selvfølgelig skulle jeg være der. Jeg vidste ikke hvornår, men jeg kom lige på det rigtige tidspunkt, fordi jeg skulle være der. Sammensætningen var lige nøjagtig, som det skulle være. Så når man bliver kaldt, så er det ikke lige meget. Så er det fordi, du har noget helt specielt med den energisammensætning, som er lige præcis der. Og så kender man også tidspunktet, fordi man kan mærke noget nu. Er det ikke lidt ligesom at vende tilbage, hvad du snakkede om, det der med, at vi er alle sammen en del af kosmos, og at vi er alle sammen et større sæt af atomer, og så i stedet for at give en elektron og modtage en elektron, så er vi hinandens elektroner også, at vi hver især giver hinanden noget, men at når man tillader sig selv at lytte til det her kald, så gør det også, at vi er mere in tuned, og at vi er åbne, og at vi siger, I'm worthy of this. Og så får vi en ekstra gave, vi snakkede om det, at så bliver man granted endnu mere. Så det der med at tillade at lytte, men det kan godt være, at du ikke har brug for det. Men det er bare... Jeg har ikke brug for det, så overbevist om det her. Jeg spørger bare om Nå, okay. Ja. Jamen, fordi jeg er et andet sted end det der, og så havde vi en men det er faktisk meget smukt, når man bliver kaldt nogle steder, og ved ikke hvorfor, og ved ikke, hvad der sker. Når man lytter, og man kommer der, og man står der, det kan godt være, at hjernen ikke forstår, men dybere inde i sig selv, så ved man bare, jeg skulle være her. Og det sker lige nu. Og det er også en anden ting, når vi kommer til forskellige steder, så det er anderledes. Altså, selv energi, det er fuldstændig anderledes. Vi kan ikke sammenligne Njobi Iglesia med Huji Krosko eller Pitusira. Det har deres egen energi, og nogle er meget dyre, og nogle der bliver lidt let. Men måske vi ikke forstår det spørgsmål. Jeg ved ikke, hvordan du forstår det. Nej, men fordi du... ja. Og jeg vil også sige, at det er faktisk meget normalt, at man ikke ved, hvorfor man skal derop. Så hvis man tænker, man skal vente på, så jeg ved, hvorfor, det kommer ikke. Det kommer, når man står der. Og det er normalt. Også for dem, som kan sige, mærker, sanser, så man lytter bare til den her energi, og det er det. Enkelt. Altså, vi kan sagtens connecte med forskellige steder på jorden, men altså, det er noget helt andet, der står der. Ja. Jeg har også venner, som arbejder, alle mulige har indvendt i hvert fald, som arbejder forskellige steder på jorden, men hjemme fra Danmark. Og det er så hans kald. Det er så hans måde, jeg gør på. Han føler heller ikke kaldt til at tage forskellige steder, fordi han skal være her og gøre det arbejde hjemmefra. Så det er forskelligt. Men hvad er nogen, som bliver kaldt? Forskellige steder. Yes.
Og jeg vil bare fortælle en ting, der som mange vi faktisk ignorerer det her. Mange det tror jeg shamanisme, det stammer fra forskellige steder. Shamanisme, det stammer fra Sibirien. I Peru, det findes ikke nogen shaman. Det findes en spiritual guide. En spiritual guide, det er en person, som er en læge, en psykolog og en underviser. Den der tre facetter. Det er ligesom en shaman også i Sibirien. Faktisk, shamanisme stammer fra Sibirien. Og i Peru, for at være en spiritual guide, du skal blive ramt med en lyn og overleve. Igen, vi snakker om energi på den elektriske side. Det er kun få spiritual guide i Peru, som har et ar fra en lyn. Og det er mange, der går og offrer sig til bjerg og venter på, at det bliver ramt. Så der er bare også en gang. Men jeg anbefaler ikke. Det var ikke en anbefaling. Det er ikke det, rejsen går ud på. Ja. Men jeg vil bare fortælle det der. Det er ikke en del af programmet. Det vil bare fortælle, for man siger, jeg vil gerne møde en peruviansk shaman. Nej, det har vi ikke. Men vi har ingen spiritual guide. Ja, det er forskelligt. I forhold til, jeg blev spurgt efter en tak, Karina. Yes. Jeg blev spurgt efter den politiske retning i Peru. Lige nu vi har en meget kontroversiel politisk situation i Peru, men ikke som sidste år. Sidste år, hvis vi skulle rejse i februar, vi var nødt til at aflyse og rejse i september i stedet for. Men lige nu, som det er stabilt. Det er ikke nogen problemer. Vi har haft nogle små problemer selvfølgelig, men det er også fordi USA begyndte at blande sig igen. Det er problemer i USA. I USA det begynder at være politi med i hele verden. Og nu vi har et rigtig godt samarbejde med Kina, og USA er glad for det. Og derfor vi har nogle lige små problemer med Kina, USA og Peru. Jeg vil bare sige, at Kina er afhængig af Peru. Kina uden Peru, det kan ikke producere deres elektronik. Kina er så meget afhængig, at det er 80% af vores skove, det bliver sendt til Kina. Det producerer elektronik. Også silicium, og jeg tænker på de batteri, de elbiler også. Vi har faktisk en stor kilt materiale til at producere batteri. Og nu Peru er i gang med at bygge verdens største havn. Og det kommer i produktion nu i december i år. Så faktisk Peru kommer til at være det amerikanske, hele Amerikas hub i forhold til Asia. Også fordi Peru har den største mineraler. Vi har mere end Brasil. Men vores udvikling nu det er på 2,8, lige så meget som i USA. Og vi regner med, at de næste år vi kommer op til 5%. Mere end andre lande i Europa. Også fordi Peru det er i gang med at eksportere vores landbrugsproduktion, det er højere nu, fordi vi sender avocado, forskellige slags produkter til Europa. Nu skal vi sende til Kina også. Efter den hub, der kommer, det bliver åbnet. Så faktisk fra december måned, så Peru har den største havn i verden. Ja. Og selvfølgelig det går godt for vores økonomi, og vi har haft en god økonomi de sidste 20 år. Faktisk den peruvianske sol, det er stærkere end den svenske eller norske krone. For eksempel, hvis du tænker $1, det er 7,5 kroner, ikke også? Ja. $1, det er 3 soles. Faktisk sol, den peruvianske sol, det er det nye dollar i Amerika Latina. Det er flere lande begyndt at spare penge i soles. Fordi vi er en af de stærkeste i verden, og er stabil. Vi har været stabil de sidste 20 år nu. Derfor Europa kræver ingen visum til peruvianer. Vi kan bare komme til Europa. Vi har ikke brug for visum. I 6 måneder du kan rejse omkring uden visum i Europa. Det er der forskel. En fra Colombia kræver visum, en fra Ecuador der skal have visum, men ikke Peru.
Heller ikke til Japan. Heller ikke til Australien. Vi kan bare rejse sådan. Fordi vi har en meget stabilitet, økonomisk stabilitet. Jo, vi kræver visum til USA. Ja, USA kræver visum. Men vi skal ikke have visum for at komme til Europa? Nej. Som dansker, I har fri adgang. Ja, vi skal ikke have visum. Ja. Så, men... Det er heller ikke krav på vacciner i pas. Nej, heller ikke. Men I tager til Peru, det er meget vigtigt, at som vi har sagt, den der kommer med os, vi skal holde en frokost. En dag, hvor vi kommer til at spise peruviansk mad. Yes. Og så vi skal lære at kende hinanden, inden vi rejser. Vi skal harmonisere vores gruppe. Og selvfølgelig, vi skal også hjælpe jer med at købe billetter til Peru og til Machu Picchu. De 2 steder i hvert fald.